Så er det blevet lørdag den 9. december 2017 og tid til at uddele det 9. City Shot. Se, jeg har taget guldhatten på i dag, fordi vores City Shot kandidat har i den grad noget at gøre med vores længe ventede finanslov. Christian Jensen, hvad har du gang i? Du går ud i går og siger, nu har vi en finanslov. Nej, det har du så ikke. Vel, du ved godt, 90 mandater og sådan noget skal der til. Se, Dansk Folkeparti, de har fået nogle udlændingestramninger igennem på Lykkes kontor til en kop kaffe. Ikke? De er så skrevet ind, og de har allerede været ude på Twitter og sige, det er den fineste, bedste finanslov, de nogensinde har set, selvom den ikke er på plads endnu. Liberal Alliance, de har stillet et ultimatum. De har stillet et ultimatum. Det tager vi jo alvorligt. Ikke? Fordi de vil have skattelettelser med i denne her finanslovsaftale. Dansk Folkeparti har sagt, at de vil overhovedet ikke stemme for en finanslov med skattelettelserne i fra Liberal Alliance. Men ikke desto mindre, så er Liberal Alliance også gået ud på Twitter og har proklameret, at det er den fedeste finanslov med de største skattelettelser i mands minde. Der er ikke nogen finanslov på plads. Går man ind på Finansministeriets hjemmeside, så vil man blot se nogle delelementer, nogle ønsker, I har. Men der er ikke officielt skrevet nogen finanslov ud på hjemmesiden. Christian Jensen, det er jo løgn. Der er ikke nogen finanslov på plads. Det hele, det sejler jo. Altså for at citere Lars Løkke fra 2013 med den røde regering, der ikke kunne få finansloven på plads til tiden. Men jeg kunne også citere Niels Helveg, som siger, at man skal aldrig undervurdere dumheden i politik. Christian Jensen, få styr på det her. Du er finansminister, ikke også? Og lad være med at lyve over for folket. Det er det, du får et shitty shot for. Kan du have en god jul, hvis du altså ikke skal lave finanslov eller søge nyt arbejde?